Og vi skal lige have tanket op, inden vi skruer flyv med en gammel dobbeltdække. Og en gammel luftkaptajn. Han blev senest stiftet af lille luftfartselskab af Ove Farnø. Han hedder Richthofen. Thank you.
Danny Mont. Der ligger vi ikke. Han har plads i et tilbække, og vi har brug for. Og det her, vi skrev et nummer. Det her, I put my balls in a tin cup. Thank you.
backdated. He's got a hole, he's taking it!